har en hemmelighed. Sig det nu. Nej. Sig det, hvad det er. Nej. Sig det, så er det for bank. Vi kan godt lide en dreng. Ja, han er svært ud. Hun er syg. Hvorfor har du fortalt skolen hemmeligheden? Hele skolen ved det nu. Men det er jo rigtigt at prøve at få det ud af mig. Det gider jeg sgu da ikke høre på. Undskyld, vi kunne stå for dig. Det var ikke min idé. Det er ikke noget. Men hvorfor fortalte du mig rigtigt? Jeg kunne finde jeres lave dansekul, og så kom Rikke og ville have ud af mig. Nå, det er jo heller ikke gøre. Rikke, hvis hun ikke vil have, hvad hun får, så tvinger hun en ud af det.